Okay, jeg er medlem af mange organisationer. Øh, så jeg er meget begejstret for at gå til møder, netværksmøder og altså årsmøder i forskellige foreninger. Øh, og så er, der jo, så er der jo events i byggebranchen øh, faglige møder. Man bliver bakket op i at tage ud til alt det her, hvis man har mulighed og tid til det og mulighed for det. Øh, det var nogle af de ting, jeg savnede lidt, da jeg sad på pinden på arkitektkontor.